Hej, jeg hedder Nila, og jeg er psykolog. Dagens Encounter Talk, den handler om eksamensangst, fordi at der netop er rigtig mange mennesker i disse tider, der går til eksamen. For nogle mennesker, der er eksamensangst noget, der er meget specifikt i nogle bestemte situationer. Og det er situationer, hvor de skal præstere, hvor de skal være på, og hvor de bliver vurderet og bedømt af andre mennesker. Så er der for andre, hvor eksamensangst, det er en del af en lidt større angstproblematik, hvor det handler om det at interagere med andre mennesker i mange forskellige sociale situationer. Så det giver rigtig god mening for dig at danne dig et indtryk af, jamen, hvordan og hvor omfattende er din eksamensangst egentlig. Det kan variere meget, hvordan eksamensangsten egentlig kommer til udtryk. For nogen der er der tale om en helt reel problematik, og de oplever, at klappen går fuldstændig ned under eksamenen, og der er også nogen, der oplever, at de ryster så meget på hænderne, at de slet ikke kan skrive en eksamenssituation. Så er der for andre, hvor det handler meget om de negative automatiske tanker og katastrofetanker, der måtte være inde i hovedet før eksamen og under eksamen. Så det giver også rigtig god mening for dig at danne dig et indtryk af, hvordan kommer denne her eksamensangst egentlig til udtryk for dig. Det er meget forskelligt fra menneske til menneske, hvordan det kommer til udtryk, men for langt de fleste mennesker, så er det en blanding mellem katastrofetanker og negative tanker og reelle problematikker, der kommer til udtryk i en eksamenssituation. Hvis du er en af de mennesker, som har rigtig mange negative og katastrofetanker før og under en eksamen, så giver det altså rigtig god mening at arbejde med de tanker. Og det giver rigtig god mening at få fat i nogle konstruktive tanker, nogle mere realistiske tanker, der vil hjælpe dig både før eksamen og under eksamen. Hvis du er en af dem, der oplever, at der faktisk er en reel problematik, klappen går ned til eksamen, eller du ryster så meget, at du ikke kan skrive osv., så vil det hjælpe dig at have en mere accepterende tilgang. Acceptere, at det er nu engang det, der sker til eksamen. Og så vil det være en rigtig god idé at tillære sig nogle strategier, som du kan bruge og som vil hjælpe dig under en eksamenssituation. For nogen der vil det hjælpe at forstå eksamensangst og nervøsitet. Man kan forstå eksamensangst på et kontinuum. Så i den ene ende, der har du en eksamensangst, som er meget invaliderende, der lammer dig fuldstændig, klappen går ned, du kan ikke huske noget, du kan ikke gøre noget. Og i den anden ende af det her kontinuum, der er der noget nervøsitet. Og man kan sige, at det er meget normalt for rigtig mange mennesker at være lidt nervøse, når de skal præstere, når de skal være på over for andre mennesker. Og forskning viser endda også, at det kan øge vores præstationsevne at være en lille smule nervøs. Så på den måde så kan det hjælpe nogen at vide, at det også kan være hjælpsomt at være lidt nervøs i en eksamenssituation. Når folk de kommer til mig, fordi de har problemer med eksamensangst, så er det fordi, at de er i hvert fald over midten på det her kontinuum, altså et sted, hvor eksamensangsten faktisk er begyndt at være enormt begrænsende for dem. Jeg arbejder på rigtig mange måder med eksamensangst, men en af de centrale elementer i terapien, det er, at jeg holder det indre billede op imod det ydre billede. Fordi at vi ved, at den person, der har eksamensangsten, har ofte også et meget forvrænget billede af, hvordan de egentlig kommer til udtryk, og hvordan de egentlig virker på andre. Og derfor kan det være enormt virksomt at få udfordret nogle af de her tankeforvrængninger og nogle af de her indre billeder, man har om sig selv. Og en øvelse, som jeg rigtig ofte bruger, som du også kan bruge derhjemme, måske med en god kammerat eller et familiemedlem, det er, at I kan sidde sammen, og du kan holde en lille præsentation samtidig med, at I filmer det. Og så bagefter, når du er færdig med den lille præsentation, så kan I sidde og se på optagelsen sammen. Og så kan I snakke om, hvordan er det egentlig, at du virker på andre mennesker fra et objektivt, neutralt sted. Og det kan være, at det kan hjælpe dig med de her meget forvrængede og negative tanker, du måske måtte have om dig selv og den måde, du udtrykker dig på og den måde, du præsenterer på. Det vil altså sige, at du både kan arbejde på tankeplan, og du kan arbejde med dine negative, forvrængede tanker eller billeder, du har om dig selv og din præsentation. Og du kan arbejde med konkrete strategier, hvis du har et helt reelt problem, hvor klappen for eksempel går ned. Jeg håber, du kan bruge nogle af de her teknikker, og hvis du er et sted, hvor det er så begrænsende for dig med eksamensangsten, at du har brug for noget hjælp og noget støtte, så kan du altså altid opsøge en psykolog, der kan hjælpe dig igennem den problematik, så du kan præstere, ligesom du gerne vil til en eksamen. Held og lykke med eksamen!